Se, så har vi kørt en tur op ved Sørup Sø. Og den er jo stor, den her sø. Og har meget hyggeligt, ikke? Og så står Sauda herhenne og fodrer inder. Og der er rigtig gang i brødspisningen der. Man skulle ikke tro, de var sultne med alle de mennesker, der kommer her og fodrer i gang i den. Og de slås om det også. Og der er så mere af søen. Og der står Sauda. Så er der turbådene på Esrum, eller på søen her, Sørup Sø. Der kan være 30 passagerer ombord. Så inde i huset der, op under loftet, der hænger prins Henriks jagt til at sejle. Vi også sejlet med sejlskibe på søen. Man må faktisk også godt sejle med motorbåde, men bare med elmotorer. Så er der frokost ved Sørup Sø, og det er jo meget hyggeligt. Ja. Og bagefter så skal vi hen og have en af de gode is fra Sørup. Så kommer der lige et par kajakker farerne der ud over søen. Der er god fart på. Så har vi så Sørup Havn med parkeringer. Og alle både. Altså der har vi så Annemor. Hun ligger og tager sig en middagslur. Så er Sauda godt i gang med sin is der. Og de der Sørup-is, de er fandme gode. Der er både mango og nougat og vanilje og jordbær og chokolade. Så har vi svane. Den har også fået lidt